Her kommer aftens næste spørgsmål. Jeg hedder Mark, 22 år, bor i København. Jeg arbejder til daglig fuldtid og har to aftener om ugen inde på CBS, hvor jeg læser HD. Jeg synes, det er vigtigt, at man skal forstå det marked, man opererer i. Jeg gør det, fordi jeg gerne vil uddanne mig, fordi jeg gerne vil have en fremtid. Jeg har nogle ambitioner omkring mig selv, og jeg vil gerne komme op ad rangstigen. Det ene udelukker ikke det andet. Alle tre faser er vigtigt. Mit spørgsmål er til Johannes Schmidt Nielsen fra Enhedslisten. I vil sætte skatten op og dermed fjerne en del af guleroden for potentielle ledere i Danmark. Skal man ikke belønnes for at uddanne sig på den lange bane? Vi vil sætte skatten op for de 10% rigeste danskere. Det er dem, der tjener over 500.000. Det er dem, der tjener over 500.000 om året. Og det, vi vil bede dem om, det er, at de betaler det samme i skat i 2012, som de gjorde i 2009. Det synes jeg sådan set er meget rimeligt, og der er jo en grund til, at vi vil gøre det. Og det er, at pengene kan altså kun bruges én gang. Og nu har vi haft 10 år, hvor man har delt nogle meget, meget store skattelettelser ud, som primært er gået til dem, der har allermest i forvejen. Det har haft konsekvenser, fordi de penge kan jo ikke bruges på vores børnehaver, på vores skoler, på vores plejehjem. Og ja, jeg synes sådan set, det er rimeligt at sige de 10%. Og hvis jeg så lige må sige en ting til, fordi hvis det var sådan her i Danmark, at man virkelig belønnede dem, der var flittige og dem, som sled i det, så er der godt nok nogle socioassistenter, nogle sociohjælpere og nogle rengøringsmedarbejdere, som skulle have nogle gevaldige lønstigninger. Men er det, du siger? Bare for at være helt sikker, at det du siger til ham, det er, nej, man skal ikke belønnes for det, du nævner her. Og nu får han sandsynligvis en væsentlig højere løn, end for eksempel en socio-hjælper eller en rengøringsmedarbejder gør. Og som sagt, de 10% rigeste skal betale det skat, samme i skat i 2012 som i 2009. Må ikke de klare det?